Godmorgen og velkommen til Skovbørnehaven Troldehøj. I dag skal vi ud i skoven med en masse børn og finde nogle ting, som vi skal sidde og snakke om over ved bålpladsen, hvor vi spiser madpakker og hygger os og snakker om alle de fine ting, børnene de har fundet. Børnene de præsenterer selv de ting, de kommer med, og hvor os pædagoger, vi kommer så bagefter med vores små indslag til, hvad det nu er, børnene de har fundet. Vi pakker vores ting og smutter ud i skoven til en hyggelig dag. Børn, nu er vi i skoven. Det første jeg vil gøre, det er at sikre mig, at I alle sammen er her. Mathilde, Signe, Lise, Rasmus, Anders. Er I her alle sammen? Ja! Godt. Ja, så nu når vi står herude i skoven, og det er så fint vejr, så vil mig og Eva meget gerne have, at I går ud i skoven alle sammen. Yeah! Hvad skal vi lave? I skal ud og finde nogle spændende ting, altså noget I selv synes, der er spændende, og I skal tage dem med tilbage til hytten, så vi kan sidde og hygge og kigge på de ting, I har fundet, og spise madpakker, og ja. Ja, jeg har pølsechokolade med i dag. Hvem skal være sammen med? Jeg skal være sammen med Mathilde. Ja, Andreas, prøv at se her, hvad jeg har fundet. Jeg tror, at det er lort. Ej, hvor er det sjovt. Hold nu op. Det er sgu ikke lort. Det er en svamp. Lad os se, der er et lille dyr her. Nej, hvad er det for et dyr? En lille dyr der. Se her. Det er lækker. Nej. Det skal vi lige. Hvad er det for et dyr? Dræb den. Kan det tage den? Nej, man må ikke slå dyr ihjel. Må hun ikke det? Jo, masten. Ja. Ja. Anders! Ja, hvad er der? Prøv at se, der ligger et dødt egern. Egern? Gud, det gør der også. Ej, hvad skal vi gøre ved det, Anders? Det ved jeg ikke. Vi kunne bare stå og kigge på det. Okay, men min mor siger, at jeg ikke må røre ved dyr, der er døde. Det sker der jo ikke noget ved, Mathilde. Okay, så lad os sparke til det. Hej Mathilde, se hvad jeg har fundet. Hej, Anders. Det er en batteri. Ja. Ja, det synes jeg er meget spændende. Hvad laver du ude i skoven? Altså, Nej, men kan man få batterier ude i skoven? Nej, det må man ikke. Ved du hvad, det er nogle folk, der render rundt og smider sådan Nej, ting det tror jeg i ikke. skoven. Nej, lad os tage det med tilbage, så finder vi ud af det. Eva har sagt, at det er meget farligt. Det må man ikke. Så lad os tage det ud til Eva. Jamen, Jeg tager batterien. Ja, det gør jeg. Okay, men det gør du bare. Nå Mathilde, hvad har du fundet i skoven? Jeg har fundet sådan en svamp her. Okay, det ser rigtig stor ud. Ja, jeg fandt en kæmpe stor svamp af den. Ja, det må jeg nok sige. Den dufter rigtig godt. Ja. Prøv at dufte til den, Eva. Ja, det er rigtigt. Men Boa, jeg synes ikke, det ser godt ud. jamen, Det ser i hvert fald ikke spiseligt ud, så det skal man passe på med, børn. Men jeg spiser altid svamp derhjemme. Jo, men det er nogle spiselige svamper, men der findes masser af giftige svamper, og det skal man holde faktisk fingrene fra. Så jeg synes ikke, at den skal spises. Det er godt, du tog sådan en med, så nu ved I det. Ja. Jeg har også fundet en pind. nej, en pind. Ej, det ser da sjovt ud. Hvad skal du bruge det til? Ja, det er sådan en, så kan man lege fægtning med den. Ja. Der står Rasmus. Ja, men Mathilde, pas på, du må ikke pege på dine kammerater, fordi det kan være farligt, hvis du rammer ham i øjnene. Så, ja. Okay. Nå, hvad med dig, Rasmus? Hvad har du fundet på i skoven? Jamen, jeg fandt sådan en batteri, som jeg synes er helt vildt spændende. Jeg vidste ikke, at det kunne også fås i skoven. Og ja,
Jeg synes, det er helt vildt spændende. Jeg vil måske bruge den senere. Nej, Rasmus. Ved du hvad? Det der batteri, det er meget, meget farligt. Det er bare nogle mennesker, der ikke ved, hvordan man skal behandle skoven. Man må slet ikke have batterien i skoven. Jamen, Så det skal du ikke lære med. Det er rigtig farligt. jamen, hvad laver den så i skoven? Hvorfor ligger den bare der? Ja, det er bare nogle folk, der ikke tænker sig over, at de smager bare tingene i skoven. Men det må man ikke. Eva, prøv at se, jeg har også fundet noget. Jeg har taget en blomst med. Nej, hvor ser den flot ud. Nej, hvad skal du bruge den til? Skal du have den i hår? Det tror jeg vil. Nå, okay. Men Eller skal du mit tage hår den er med ikke til rigtig mor? langt nok til det. Ja, Okay. jeg vil give den til min søster derhjemme, tror Ja, jeg. det vil være en rigtig god idé. Hun er glad for blomster, Det var ved jeg. godt, det var godt. Så, Jeg synes, Det det lyder- dufter rigtig, rigtig godt. det synes jeg også. Prøv at se, drengmand, jeg har fundet en blomst. Dette var så en afslutning på vores tur i skoven med alle børnene. Sådan en tur i skoven er rigtig sund for børnene. De får vækket alle deres sanser, som se, føle og lugte. Børnene får på denne udflugt mulighed for selv at forklare de andre børn, hvad de har fundet, og derved lærer børnene hinanden ting om naturen, samtidig med at de har det sjovt. Deres sproglige udvikling vil udvide sig, både når de kommunikerer sammen om tingene fra skoven, de har fundet, og når pædagogerne fortæller videre. Som I så i indslaget, så var der fundet et par batterier i skoven. Her fortæller pædagogerne de ulemper, der er ved, at man smider ting som batterier i skoven. Det er skovsvineri, og det er bestemt heller ikke sundt at lege med. Og børnene finder så også ud af, at de skal komme og aflevere de batterier til pædagogerne, så de kan smides ud. Samtidig med, at børnene lærer disse ting i naturen, får de også denne mulighed for at komme hjem og fortælle mor og far og lillebror eller lillesøster om, hvad de har fundet i naturen. Så på denne måde så kan forældrene også følge med i, hvad der sker.